Action! Hvad laver du, Tør? Jamen, siger. Er det dejligt? Ja. Er det ikke en fantastisk arbejdsplads, det her? Jo, det er helt klart. Tak for det. Det synes jeg var sjovt at prøve. Jeg kunne godt nok ikke lide at yde, før jeg skulle nyde. Jeg vil hellere bare have wellness. Ja, hvordan fungerede det? Det fungerede godt, synes jeg. Jeg kunne godt lide den måde, som man havde pyntet wellness-området på. Hvordan synes du, at vores wellness- og fitness-eksperter klarede det? Jamen, det klarede de rigtig godt. Jeg kunne godt sige, at de havde brugt tid på at øve sig. Ja. Okay, og hvad synes du bedst om? Altså, i jeres værksted? Ja. Jeg tror, jeg godt kunne lide musikken og lugten inde i wellness-værkstedet.